Skat, det er simpelthen fordi, det er ministersekretæren, der har en affære med... Altså, i gamle dage, der var jeg blevet stegtosset over sådan noget her, som om man ikke må læse, inden man skal sove. Men okay, nu lytter jeg bare til en lydbog, så sover min mand. Alt er godt. Tak, Mofibo.